Hej. Hello. Så har vi lige gang i sådan en her. Hvad hedder det? Bean Buzzles. Whatever. Nys, nys. Nys. Og vi har 10 lækre bønner, vi skal igennem. Jelly beans. Mums. With the flavor. Så vi siger, hvad det er, sådan lidt hen ad vejen. Vi starter med den første her. Det er Sur sukker eller tutti frutti. Og vi skal tygge på dem minimum 3 gange. 3 gange. Ja. Cheers. Nemette, like a... Tutti frutti. Ja. Måske. Måske kan du ikke smage forskel på sus. Det er sådan lidt klam faktisk. Lidt klam tutti frutti, men det er altså tutti frutti. Ellers så tror jeg slet ikke, vi var i tvivl. Jeg ved det ikke helt. Har du smagt sure sukker? Nej, det har jeg ikke bare. Har lugtet til det. Men, Pas. Nå, vi tager den næste. nej, det skal lige være. Og det er faktisk den, faktisk har frygtet helt vildt, og der var desværre kun én bønne i pakken, så vi har halveret den. Det er rødden æg eller popcorn med smør. Rødne æg. Nej, det tør jeg næsten ikke. Det bliver klammer. Okay. Jeg er fast i mine tænder. Jeg vil ikke engang synke. Øj, den hænger. Den hænger. Ej, hvor så. Okay, skal vi skynde os videre? Ej, den var rigtig. Ej, den næste. Den Ej, var... det Ja, er den næste. vand. Ej, du slider. Den sidder altså i tænderne. Vi tager den næste. Ej, jeg kan ikke. Okay, det er rigtig klart. Ej, det her. Du skal ikke ørle nu, fordi nu får du ørle. Det her, det er opkast eller peach. Ej, please, peach. Peach. Kan vi... Ej, det er ørler. Det er ørler, virkelig ørler. Okay, nu. Nej, peach. ja. Det var min også. Jeg havde virkelig frygtet den der, mand. Ej, prøv at tænke, jeg det igen. Okay. Den der rødne æg, den var klam. Fuck, hvor var den ham. Nå, hvad har vi så? Tandpasta. Nej. Ej, jeg skal lave lige en bytter. Nu skal vi bytte. Ej, puh. Ja. Ej, den tager lige ned under. Ja, godt. Så er der den næste, det er... Bussemænd eller saftig pære. Busmand er saftig pære. Jeg spiste en busmand i går, og det er faktisk okay. Men det er så andres busmand, det her. Ej, hvor lækkert. Busmand. Bussemand. Please. Eller Saftige pærer. Saftige pærer. Okay, det er i hvert fald ikke pære, det her. Okay. Ej, den var fandme klam. Ja, jeg ved ikke, hvad den smager af. Ja. Puha, nej, min øjne løber vand. Min øjne. Ej, det var fandme ulækkert. Skal vi ikke lige tage den her? Eller skal vi skubbe den? Tak, lige skubber. Okay, men skal vi så ikke bare sige, at vi tager... ja. Altså baby wipes, altså... Baby wipes. Vådservietter eller... Kokosnød. Ned. Vådserviet eller kokosnød. Ja, nej, med det like her. Jeg siger kokos. Kokos. Nej. Det er kokos, det her. Det er vådservietter, ja. Hvad tænker du, Tobias? Nej. Ej, den er ganske udmærket, den her. Hvor mange har du nede? Jeg kan ikke se det, der bare er. Ej. Det er en blandingssaft. Ej, den var ikke slem. Ej, den var meget parfumeret. Okay, så skal vi til hundemad.
På dåse. På dåse. Eller chokoladepudding. Jeg ved godt, hvad jeg vil have. Chokoladepudding. Ja. Er vi klar? Skål. Okay, vi skål. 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 Og det er bare chokoladepudding, det her. Hvad mener du? Har vi været så heldige? Ja. Det kan ikke passe. Hvad har vi mere klamt? Ej, der er masser endnu. Puha. Vi har 4 tilbage. Det var okay. Ja. Lidt klam også, men det er syntetisk. Nå, så har vi... skal vi tage den sorte, eller hvad? Hvorfor er det grønne der? Nå, lånsætning. Eller skal vi tage den der? Vi tager den sort, og det er skunk spray. Altså, ja, vaskebjørnesafter. Det er den der stank der. Er det ikke det, vaskebjørn? Eller Stinkdyr, ja, eller også så er det lakrids. Stinkdyr. Stinkdyr tish. Eller lakrids. Vi håber, lakrids. Cheers. Ej. Hvad fik du? Ej. Puh. Ej. Ej, jeg tror godt at tage den tandpasta der. Tandpasta eller... Tandpasta eller blåbær. Tandpasta. Ja. Den smager tandlæge. Ja. Eller, jeg har ikke smagt tandlæge. Bubba. Nej, hvad hedder det? Jenka. Det er Jenka chokolade. Ej, hvor nummer. Ja, feminisme længe leve. Eller... Øj, hvor var den grøn. Jeg skal lige prøve at køre den rundt i munden. Okay. Hvad har vi tilbage? Vi har muggenost. Eller popcorn med karamel. Camelcorn. Ja. Ja, popcorn med karamel. Eller hvad? Camelcorn. Kamelkorn. Caramel. Kamelkorn. Det er kamelafføring. Vi siger bare popcorn ned. Karamel. Ja. Eller muggenost. Vil du helst have muggenost? Så tager jeg den der korn der. Det er skål. Det er fedt. Ej, jeg tager ikke. Nej. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og det er i hvert fald ikke. Ej, det er ikke, hvad det smager, det der. Det er virkelig en. Hvad fanden var det for en smag? Ja, det ved jeg ikke. Det smager ikke af ost. Det smagte af gammel loftlugt. Ja. Føj. Så har vi Den sidste. græsplæne eller Lime. Vi siger lime. Jeg siger det, jeg er ligeglad. Ja. Nyslået græs. Det er græs. Det er lime. Det er bare græs. Ja. Ej, Og så har vi lige forholdet her. Vi sætter. er det sådan ekstra der? Det er en ekstra der. Vi hæver lige op her. Så den der kommer. Den skal man æde, eller Nej, det gør jeg. Jeg glemte det. hvad er det der? Det er bare sådan en... Det er en busmand. Ej, den gider vi ikke have. Den var varm. Det er jo det, der gælder om. Men Det kan du ikke. Lidt ned. Okay, nu ryster vi pose, og så spiser vi det, der kommer op. Ja. Kom så. Vi snakker i Du gang. tager den der først. Okay, ej. Og så tager jeg den. Og det er sådan, at det er bare, vi tager en af det her. Ej, det er snyde, det kommer 2. Der kom 2.
Jeg vil lige sige til seers, det her det er opkast eller peach. Og jeg har den her. Den giver socks. Skal vi bytte? Nej. Er du klar? 1, 2, 3, sidste. Okay. Hvor det stinker, den kommer. Ej, hvor er det ulækkert. Var du en heldig svin, eller hvad? Jeg ved ikke. Det er ulækkert. Hvor lugter min kop? Ej, Det er klamt. Nå, det var lige lidt herfra, men Vi vil gerne udfordre nogen. someone wants to take the challenge. Det er lidt. Udfordrer Simone Lavets Mose og Mia Schmidt. Ja, vi udfordrer I to Bitches. Og jeg vil bare lige sige... Good luck, friends. Good luck. Good luck, friends.